Vi keder os lidt her en lørdag aften, eller det er faktisk, ja, det er lørdag, ja, det er lørdag, når vi optager det her lort her, og vi tænker flere fodboldquiz, det synes jeg er meget hyggeligt at lave, så derfor synes jeg, at vi skal prøve at tage den her om Daniel Agger, og jeg tror ikke, der er nogen fodboldquiz, hvor jeg har fået alt rigtigt endnu, jeg tror jo forkert, jeg tror ikke, der er nogen fodboldquiz, hvor jeg har fået alt rigtigt endnu, det har jeg ikke, Daniel Agger, var den længere nede her, der, jeg tror jo forkert, sådan der. Mange spørgsmål er der. 12. udgave. 10 spørgsmål. Udelukket om tid og fotografi. Det er også. Det er Brøndby-fans, så ikke så grund til at tage den fisk. Vi kører. Vi gør den lidt større her. Okay, den kører. Så står den her. Okay. Hvor gammel var Agger, da han skiftede fra Brøndby til Liverpool? Fuck, man. Ja, Agger har kun spillet for spillet først i Brøndby, og så skiftede han til Liverpool, og så hjem til Brøndby, og så sluttede karrieren. Ja, det ved jeg faktisk ikke. Det er... Skal vi sige 22? 21. Fuck, man. Hvilket hold har spillet flest kampe for? Jeg har spillet flest for Liverpool. Så lang tid var det heller ikke i Brøndby starten, men... Jeg tror, ja, flest for Liverpool. Ja. Godt. Var en dansk kamp for noget at få? Det er svært med de der tal, du ved. Jeg kan ikke huske præcis, hvor mange har fået. Vi siger 71. 73. Lortekvist. Akker stoppet karrieren som var 31 år. Ja, det var også lort, ikke? Hvor mange titler nåede at vinde Liverpool? Premier League vandt de ikke, det ved vi. Han var heller ikke med til at vinde Champions League, hvis jeg husker rigtigt. Var han heller ikke med til at vinde Champions League? Nej, det var han ikke. Og spørgsmålet er så, om de har vundet en eller anden cup. Om de så har vundet Liga-cupen, eller FA-cupen, eller et eller andet. Det ved jeg faktisk ikke, om han har. Det kan godt være, det kan jeg sådan set ikke huske. Jeg tror, vi skyder på 0. Ja. Jeg synes, at vi har huske det. Godt. Hvor mange gange år spiller Danmark? Ja, det, hvad skal vi sige? 2 gange? 1 gang. Okay. Agger er gift med konen Sofie. Hvor mange børn har det sammen? Hold op med det. Det er ligegyldigt. Hvad skal vi sige? 2 gange? Godt. Agger nu at score 14 mål for Liverpool. Hvor mange af dem er på hovedstød? Skal vi sige 7? Jeg synes ikke, det er så godt spørgsmål, det her. Hvem scorer Agger sit første mål nogensinde imod? Jeg ved ikke, om det var det første mål, men jeg kan huske, at han lavede sådan et langskud. Og det kan lige så godt. Norge seniormål. Ja, men han har vel scoret for Brøndby. Har han ikke det? Han har vel scoret for Brøndby, før han skiftede til England. Det gælder på Sønderjysk. West Ham. Fuck, han har slet scoret slet for Brøndby. Agger var tog igennem Hårhund på banen. Hvor mange gange er han præsenteret for det røde kort? Det ved jeg ikke. Jeg tror en gang måske. Okay? Kun en gang. Hvor meget betalte Liverpool for Agger, da de købte ham tilbage i 2014? 60 millioner, tror jeg. Godt. 6 ud af 10. Ja, der er nogen, det er lidt svært, du ved ikke. Er det 71 eller 73 kampe og sådan noget? Der er nogle spørgsmål, som ikke er sådan virkelig, virkelig gode. Men det er en meget lille hyggequiz. Jeg kan egentlig bedre lide, når de har 20 spørgsmål. Det synes jeg egentlig er lidt federe. Jeg synes, 10 kan godt være lidt kort. Men det var den her quiz. Ingen fodboldquiz, hvor jeg har fået 10 ud af 10. Og de andre quiz, jeg har lavet over på min kanalen. De er så ikke kommet ud nu, men det har kun kommet ud senere. Der har kun svaret rigtigt. Der har kun en af dem, hvor jeg har svaret rigtigt på alle sammen. Det er ikke sygt nemt. Det er det altså ikke, Beppe. Sidst på kanalen, det var Daniel Agger. Hej.